Hvor dejligt, at du har tilmeldt dig YouGov Shopper. Sådan her fungerer det. Registrer alle husstandens dagligvareindkøb, både store som små. Det gælder også dem, du har købt på nettet, afhentet hos bageren og slagteren, eller har fået leveret hjem. Indtast dit indkøb i YouGov Shopper-appen. Først skal du indtaste et par detaljer om dit køb og tage et billede af kvitteringen. Så scanner du varernes stregkode med appen. Du skal scanne varer såsom mad, drikkevarer, produkter til personlig pleje, husholdningsprodukter og dyremad. Friske fødevarer uden stregkode såsom kød, frugt, grøntsager eller brød kan registreres med knappen ingen stregkode. Afslut købet i appen, og du er færdig. Du modtager ugentlige point, som du veksler til skønne gavekort. Og husk, det er sjovere at gøre ting sammen. Så få alle i din husstand til at installere appen og deltage. Og nu, rigtig god fornøjelse med YouGov Shopper.